det sted, vi er her, ja. Østjylland, det er det sted, der er flest i Danmark. Jørgen Skovbo, du er fra Jylland, ikke? Jo. Kig dig lige omkring. Der er ingen facade omkring os. Bare vent i morgen. Jeg havde faktisk, da du sagde det, jeg finder det fedeste sted i Danmark med fasaner. Så havde jeg faktisk, undskyld, regnet med, at der hang lidt op i træerne. Og, at de sådan sad, ja, man trådte på dem også. Ja, der er fasaner ikke over det hele og sådan noget. Ikke? Men det gør ikke. Hvis du siger det, så tror jeg på dig. Og fasan, det er en af mine yndlingsspiser. Og det mener jeg helt seriøst. Grunden til, at jeg også synes, det er fedt, du skal på det her, det er, fordi rigtig mange jægere vil gerne skyde fasanen, ikke? Ja. Men ikke ret mange gider at tage den med hjem. Fordi den bliver tør, ikke? Og sådan har den haft det der ry i mange, mange år. Det har jeg aldrig hørt. Aldrig. Har du aldrig hørt det? Nej da. Jamen, jeg kan fortælle dig, altså, du ved, hvis der bliver skudt mange fasaner på et gods et eller andet sted, ikke? Og så man jægerne måske ikke lige vil have den med hjem. De får ikke ret mange penge for dem. Slutter. Og det er det, Danmark, det, den, vi skal have vendt. Ikke skal Danmark, Jørgen. Jo. På godsen i Danmark og jæger og alle dem, jeg kender rundt omkring. De skriger de er vilde med fasaner. Fedt. De spiser fasaner hele vinteren igennem. Ja, det. Æder fasaner til morgenmad, du. Det. Sidder de med tørrede fasanbryster og høvler ud over kornflæksen. Og til frokost som håndmadder. Som rugbrødsmadder, du, ikke? Som patéer. De er med på ferie, ja, du, i camping. Konerne, de bliver tosset, mand. Konerne her i Mellemjylland, i Jylland, hvad man kalder det, Østjylland, og hvad det ikke hedder, de er jo skide sure hele vinteren igennem, fordi manden kommer og siger, lad os få noget fasan. Jamen, det er den, du skal vende. Så når jægeren, han kommer hjem, så står konerne og siger, tak. Så er der hygge i stuen. Pejsen bliver tændt, du. Ja. Så er der noget ved at være jæger igen. Fasan, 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 fasan.